alle sammen. På grund af lavt fravær er halvdelen af klassen fredet til næste par ceremoni. Den nye pige er fredet. Ja, vi skal så til parceremoni. Oh my god. Okay, der er jo fest i aften, tøser. Hvad skal jeg på? Altså, jeg regner med bare at tage sig lidt på, som jeg plejer. Ja, den hopper jeg også på, den der, for jeg skal bare så meget af det ellers kølle i aften. Det kan jeg godt love jer. Ja. Mr. Bombastic, we want some bombastic, romantic, fantastic lover. Shaggy, Mr. Lover. Trier har udspillet sig hele ugen. Et hemmeligt brev fra fraværsmændene indebar, at halvdelen af eleverne var fredet. Er det mon den utro Helene, eller er det Mr. Reinholdt singlen, der skal sendes hjem i dag? Velkommen til parceremoni. Velkommen til vores kære gæster. Vi starter lige med at høre, hvordan det går her på Paradise. Mia, hvad siger du til Helenes utroskab? Altså, jeg er jo meget skuffet over den måde, Helene har opført sig på, fordi jeg troede virkelig, at der var et troskabsbånd imellem os, men det er jo bare vist sig, at hendes seksuelle drifter simpelthen spiller for meget ind her, så det er meget svært valg i aften. Ja, det forstår vi alle godt. Louise, hvordan føler du dig tilpas her? Jeg synes bare, det var dejligt, så flot natur og sådan noget. Jeg skal bare sidde på poolen. Ja, det gør vi alle sammen. Men lad os begynde. Peter, vil du starte? Ja. Peter, du har valgt Mia. Ja. Må vi høre. Mia, hun har rigtig langt hår. Og så har hun jo en tidligere lesbisk partner hjemme. Så jeg ser min chance for at være manden i forholdet. Nadja? Ja. Tommy? Vi fornemmer jo allerede her, at noget er helt galt. Mia, hvad siger du til situationen? Altså, det er jo altid meget svært at skulle være den, der vælger mellem to herinde og vælge, hvem der ryger ud, men jeg er meget afklaret med, hvem jeg skal vælge. Og hvad siger du til det? Jamen, det har jo været et svært valg, men jeg vælger helt klart Peter, fordi han er den lækreste af på Paradise. Helene, vil du være venlig at komme herop? Og Helene, hvad siger du til Mias valg? Altså, ingen kommentar. Ups! Vi tænder dig så. Stop det, sukkeshop. Jeg tænder non-stop, den er sukkeshop. Kig op, kom og lad mig give lykken et shot. Hvor som helst, hvor som helst. Tjekker hvad der ligger. Og hvis du kunne tænke dig at snakke lidt med den udstemte Helene, så kan du gå ind på fronter/Søndersø, og så kan du snakke lidt med hende. Jeg kigger ikke tilbage, hvor som helst, hvor som helst. Paradis i dit blik holder ud. Pølsen den er godt nok lidt lille, men jeg vil bare gerne glæde ham.